Venter. Hvad kommer så? Venter. Venter. Hvad kan du også? Godt. Også godt. Regntøj. Gummistøvler, de er vådt. Det er efterår. Og vi... Yeah. Og lille Phil. Ja, kan du også det? Lille Phil. Vil du? Hvor må du skulle komme ind til koncert herinde? Ja. Og så siger du lille Phil. Vil du hvad? Du kan sagtens være glad. Hele dagen. Ringen er så op med dagen. Du kan blive rigtig vil. Gør lige hvad du vil. Yeah!